I den her video her, der vil jeg vise, hvordan jeg hæfter mine ender i patentstrik. Og det er i virkeligheden super, super let. Og jeg viser det her i et tofarvet patent, men det samme, det gør sig jo naturligvis gældende i helt almindelig etfarvet patent. Og jeg viser også her, at der er et lille mønster, sådan, så du har forskellige muligheder. Og hæfte ender med, der foretrækker jeg sådan en nål, der har et lille knæk her, og det her, det er en nål fra Clover. Sådan der. Nu er det den lyse, jeg skal hæfte, og derfor skal jeg ind og hæfte her i mit mellemrum. Og det jeg gør, det er, at jeg faktisk bare lige går ind under her. Og nu er det her min opslagskant, tror jeg. Så jeg stikker lige ind her. Så langt ned jeg kan. Jeg skal faktisk helt herned for at stikke ind. Sådan der, så har jeg ligesom stukket ind, og så er jeg klar til at hæfte. For jeg har ikke lyst til at hæfte herude i kanten, det bliver aldrig pænt. Og heller ikke særlig slidstærkt, og slet ikke hvis du skal sy sammen. Det jeg gør nu, det er at jeg faktisk bare syr ind i min tråd her. Og jeg væver altså bare ind i tråden. Ikke noget med at sy gennem hele tråden. Jeg deler ligesom, jeg splitter min tråd op. Og nu kommer jeg ned til, hvor den skifter farve. Så er det vigtigt, at jeg ikke syr ned i det, fordi det er jo pludselig det, der popper frem og bliver synligt. Du kan se, at den her, den gemmer sig lige så fint væk igen. Derfor så går jeg bare over og gør præcis det samme herovre i den anden side. Og så kan man sige, hvor meget er det overhovedet nødvendigt at hæfte i patentstrik? Jeg vil sige, at det kommer rigtig meget an på garnet. Det her, det er noget ret glat garn, så derfor så vil jeg ikke nøjes med at føle mig til takke med det her. Men fordi at patentstrik ikke rigtig har en ret eller en vrangside, så gør jeg simpelthen det, at jeg vender om nu. Og så, skal jeg lige se min kant her? Kan jeg stikke lidt ind her? Det kan jeg godt, uden at det bliver at se. Sådan der. Og så skal jeg ligesom tilbage og igennem her. Så prøv at se her. Kan I se, at jeg kan følge en maske her, ligesom i et maskesting. Så kan jeg følge rundt her. Det gør jeg. Sådan der. Og jeg beklager, jeg er venstrehåndet, så min hånd den kom lige ind foran. Strækker jeg lige lidt ud i det, så det ikke bliver for tungt. Og så går jeg ind igen og kigger her på min vrangside. Og der kan jeg se, der kan jeg lige køre ind under igen. Eller vrangside, eller den side, hvor det er, jeg har besluttet mig for at hæfte mine ender. Og se, så kan jeg køre herover igen og køre her mellem min tråde. Sådan der. Og så har jeg hæftet sådan cirka 3 gange. Det er så fint. Og hvis det her er et halstørklæde, og jeg ikke har nogen vrangside, så vil jeg jo ikke have sådan en snor, der popper for meget op. Så vil jeg bare lige stramme lidt til, og så vil jeg faktisk klippe helt ind til. Men inden jeg gør mere, så vil jeg stadigvæk lige frynse den her, ligesom jeg plejer. Hvis du har set alle mine andre videoer med at hæfte ender, så ved du, at jeg lige frynser lidt. Og så vil jeg strække ud i det. Og så ligger tråden altså og putter sig og gemmer sig herinde. Og I kan se, det er jo stort set ikke synligt nogen steder, at jeg har hæftet enderne her. Sådan her. Og hernede, der har jeg jo også 2 ender, der skal hæftes. Og lad os sige, at jeg skal have hæftet den mørke ende her. Mørke her. Der skal jeg ligeledes ind og se her. Og der kan du se herude i min kant her. Den har jeg ikke. Det er en strikkeprøve. Den er ikke så frygtelig pæn. Den kunne godt have været pænere. Så derfor så vil jeg ikke vise det i den. Fordi den er ikke den, der viser, hvordan en maske rigtig skal se ud. Derfor så går jeg lige her ind, hvor det er, at masken ser sådan ordentligt ud. Sådan der. Og så er det det samme igen. Se her, så drejer jeg bare lige min nål her, hvis jeg kan få lov. Sådan der. Fordi så er det nemt at få fat i trådene. Og jeg er jo herinde, hvor garnet ligger og putter sig. Og her, der kan jeg få lov til at hæfte lidt længere op, end jeg kunne før. Fordi der er mønstret anderledes. Så der vil jeg faktisk bare nøjes med at hæfte ned i det her. Og husk at syre gennem tråden. Jeg syr ikke ind under tråden, men simpelthen gennem. Og fordi jeg syr helt ned til kanten nu her, så vil jeg ikke klippe min tråd. Jeg har lige et lille sidste trick til dig. Jeg syr lige tilbage
en gang til her i trådene. Så den sidste tråd her, kan du se, den har jeg ikke syet i. For den bruger jeg lige nu her, når jeg vender. Så syer jeg bare lige sådan 1, 2, 3, 4. Og jeg prøver på at sy lidt anderledes ind i tråden, end jeg gjorde, der hvor jeg kom fra. Sådan der. Strammer lige en lille smule til, men ikke for meget. Klipper. Frynser. Og det her, når man skal frynse, så er det en god idé lige at have fingeren her og hjælpe med, sådan så man ikke kommer til at rive i noget af det, man har strikket. Sådan der. Og så strækker jeg altså godt ud i det, sådan så den lige trækker sig ind under her. Og så er den her ende her hæftet fuldstændig usynlig, medmindre du kommer helt tæt på, så kan du selvfølgelig se det. Men lige nu her, der er jeg cirka 12 cm væk fra mit kamera. Og det er her, jeg har hæftet. Du kan stort set ikke se det. Og det er jo altså sådan her, du hæfter ender i patentstrik.